Okay. Jamen, I kan jo nok ikke slippe sådan en PowerPoint her, der lige bare lige hurtigt fortæller lidt om os og hvad det er, vi går og laver. Så det kan godt være, at vi har 45 minutter, der skal fortælles ret meget, og vi skal også lige vise løsningen. Så det kan godt være, at vi får lidt fart på, så må I lige sætte mig lidt ned i hastighed, hvis det går for stærkt. Men jeg kan forstå, at der nu er jeg, der har i hvert fald løsningen, eller har en BC eller en nav i forvejen, så der er der en god chance for, at I har en eller anden form for relation til det interface, vi kigger på. NXM har lavet ID siden 2008 specifikt, og hvis man kigger på vores navngivning, så afspejler det faktisk, hvad det er, vi går og laver. Det er, at vi er egentlig med til at binde jer sammen med jeres partnere. Det kan være leverandører, det kan være et lagerhotel, det kan være kunder, det kan være en webshop, det kan være hvad som helst. Vi er specialister i Business Central, det vil sige, at vi har forståelse for den fulde proces. Det vil sige, at vi har kendskab til det system, der bliver installeret hos jer, og vi har forståelse for jeres logistik, jeres salg og køb, men vi bliver selvfølgelig aldrig eksperter på hele jeres løsning. Vi er typisk dem, der går ind og hjælper med det fulde projekt, det vil sige, at vi implementerer det hele hos jer, det der skal bruges. Jeg synes, vi har en god størrelse i de nordiske lande. Det er Danmark, Norge og Sverige. Så har vi lidt i Tyskland. Og det udvider vi sådan løbende. Vi er 11 ansatte. Og vi har altså en supportfunktion, der er ret sådan proaktiv i forhold til jer. Det vil sige, vi hjælper jer hele tiden, når I strander et eller andet sted. Hvis der skulle være noget teknik, der driller. Men generelt har vi gjort alt, hvad vi kan for at pakke teknikken væk, så I ikke bliver ramt af nogle tekniske ting. Vi har diverse plugins, hvis man har noget, sådan noget som retail-løsninger, lagerhoteller og lignende. Så har vi forskellige plugins, vi kan putte på ekstra i forhold til vores løsning. Vi støtter alle gamle versioner. Jeg kan næsten ikke, altså vi støtter ikke den gamle DOS-baserede fra 90'erne, men ellers så støtter vi sådan set alt andet. 365 Premise, og hvis vi er i Microsoft Cloud, det støtter vi også. Der har vi også en, der er serviceret derop. Og nu er der kommet noget, der hedder BC18, som har sådan nogle nye features, hvor man har delt prisfunktionerne op, så man kan både have den gamle prisfunktion og den nye prisfunktion på samme tid. Men det støtter vi også, så vi kan se, hvad det er for en, man har valgt i den installation, man har. Til altid har vi gjort det, at vi har sørget for at bygge tingene meget, meget løst. Det vil sige, at vi har altid haft en mulighed for at portere de tilbage. Når I har de her løsninger, ved I godt, der skal tilpasninger til, for at få tingene til at være velsmurt. Men vi har altid gjort det, vi har formået at isolere de her tilpasninger, så vi vil faktisk prale lidt med, at vi på 2 timer kan vi til enhver tid flytte en gammel version 2.0 op til en nyere version. Det kan vi gøre for inden for et par timer, inklusive tilpasninger. Så det har vi rimelig godt styr på. Vores løsning er på dansk, engelsk, norsk og svensk lige PC. Og så følger vi Microsoft. De har sådan nogle roadmaps, der hedder release hvert halve år, og dem prøver vi så vidt muligt at følge efter. Det, som der står i det, som der står på Scannabys hjemmeside, det er, at vi prøver at være proaktive i forhold til jeres handlinger. Både hvis det gælder salg og gælder køb. Og den måde, vi har gjort det på, det er, at vi afslører over for jer, når I kigger på sådan et EDI-dokument, så er det ikke sådan et traditionelt. I ser det ligesom, hvis jeg har en ordre, så ser I også EDI-dokumentet, som om det var en ordre. Det vil sige, at vi peger ud på den her sådan ordre, hvad er det, der afviger i forhold til det, som I har internt for eksempel. Det vil sige, at vi kan se, hvad er det interne varenummer, og hvad er det for et varenummer, vi har modtaget. Hvad er den interne pris, og hvad er det for en pris, vi har modtaget. Så vi har sådan en match-funktion, som man hele tiden kan se, i forhold til, hvad er det, jeres partner har sendt, kontra det, I selv har registreret internt. Og det, vi gør, det er, at vi kan sætte, hvis man er interesseret i købsdelen, så kan vi fx advare omkring, hvis der er nogen, der siger, at vi leverer 2 dage tidligere, og så siger vi, at vi har sat en advarsel op på 1 dag. Så hvis de advarer, så får vi et advarsel om, at der bliver leveret 2 dage før tid. Men hvis de overholder fristen på den ene dag, så kommer der ikke nogen advarsel. Så vi er sådan meget proaktive i selve alarmeringen herinde.
Noget, som er brugt meget hos os, hos vores kunder, det er, at man har nogle gange, når man sidder og arbejder, så bliver du ramt af telefonopkald og sådan ting, og så får du måske ikke gjort tingene færdige. Du har en salgsorder, du ikke har fået behandlet færdig, og så får du ikke sendt en ordrebekræftelse. Men vi har nogle lister, der kan give dig et overblik over, hvad er det, du ikke har fået bekræftet, eller købsorder, du ikke har fået sendt. Ja. Hvis der er mange fremsendte masterdata. Ja, det er typisk i fashionbranchen. Det er, hvor du sender, der er der en regel om, at hvis du sender en følgeseddel frem, så skal modtager, magasin, Boozt, Zalando eller hvem det er, de skal have modtaget masterdata, inden da, som matcher følgesedlen. Det er typisk også køre automatisk. Det vil køre automatisk, ja. Vi kan sætte op på forskellige måder. Vi kan lave det sådan, så man kan sende et fuldt katalog, og så tjekker den op, når den sender følgesedlen, at du har sendt data i forvejen. Men den kan også gøre det, at i det øjeblik, du laver følgesedlen, så laver den en kopi af følgesedlen og smider alle masterdata på følgesedlen. Og så sender den ind i to dokumenter, altså et katalog af alle masterdata, der matcher din følgeseddel, som så også er et dokument. Altså Boozt har for eksempel det med, at hvis du ikke bekræfter på en ordrebekræftelse, og alle masterdata er der, hvis de ikke er der inden for tre dage, så annullerer de simpelthen ordren. Og når du siger masterdata, så er jeg jo alt, så tænker jeg, at det har ikke noget med attributter at gøre, men de vil jo også have attributter. Ja, ja, altså masterdata er jo alt, hvad der hører på en vare, kan man sige. Det er jo både priser, vejledende priser. Så man kan simpelthen køre det hele ud fra følgesedlen, altså hvad man leverer, det er tilstrækkeligt data til. Ja, men i det der tilfælde her, der vil du danne to dokumenter, men det vil den gøre automatisk for dig. Så du, hvis processen ellers kører automatisk, og der ikke mangler nogen ting i systemet, så vil det jo bare blive smidt ud og kørt ind igen. I nogle tilfælde kan man faktisk sætte den op til at autosvare med en ordrebekræftelse, men det kræver så, at man ved, at man har styr på sin lagerbeholdning, og hvornår man kan levere. Så har vi gjort det i de lidt nyere versioner. Der har vi prøvet at minimere mængden af konsulentbistand. Det vil sige, at vi har fjernet en del af databasedesignet, sådan så man egentlig bare kan, hvis man mangler et felt, så kan vi egentlig bare gå over på ID-opsætning, og så kan vi bare tilføje et nyt felt direkte, som om vi bare var en bruger, der havde behov for lidt ekstra data. Så har vi en webportal med noget support på. Man kan spore sine dokumenter. Der kan man se, hvornår de fysisk er sendt. Teknikken hos os er, at I har løsningen liggende derude, men al teknik er placeret i vores cloud. Man kan også godt køre løsningen 100% lokalt, men det kræver også, at man har ekstra interne ressourcer til at håndtere det. Så derfor har vi gjort det hos de fleste af vores kunder. Vi tager al håndtering af teknikken, vi kører FTP, vi sørger for, at certifikaterne bliver skiftet ud, vi drifter, vi gensender, vi korrigerer alt, hvad der nu måtte være. Men modulet er altid det samme lokalt, kan man sige. Og man kan følge med i sine projekter. Vi er jo fælles om at få de her projekter udført, hvis det er nogle af dem, der er lidt mere komplekse. Fordi det er jer, der kan presse IDI-partneren til at kunne levere det, der skal til i en testfase. Der ligger også nogle vejledninger. Så er vi lige bare lige det lidt det samme, som det vi har snakket om. Hvad er for nogle moduler, der er salg, køb? Og så har vi noget API. Det meste er noget, vi har brugt over mod nogle amerikanske butikker, hvor vi egentlig udleverer alt koden, og så får de en adgangskode, så kan de simpelthen sende dokumenter direkte ind igennem systemerne, i stedet for at gøre det via en eller anden FTP, SFTP eller lignende. Så har vi sådan et modul, vi kan udlevere til dem, så det gør det nemmere for dem. Og så har vi en leverandørportal. Vi har Muto, dem der laver designmøbler. De bruger det, de er amerikansk ejet. Og når Noll i USA de skal modtage varer, så vil de gerne have, at tingene bliver pakket på en bestemt måde. Der skal sendes bestemte labels på de her kasser. Så det, som Muto gør, det er, at de simpelthen sender købsordren op i vores portal, og så bliver der givet besked automatisk ud til leverandørerne om, at den her ordre ligger der, de skal levere den, og så kan de printe labels, pakkeinstrukser, alt hvad der nu ellers måtte være for den her portal. Vi tager det lige lidt hurtigt bare spille videre her. Der er lidt kundereferencer. Der er lidt i naturfrisk, det er jo fødevarer. Så har vi Bodylab, det er jo også en slags fødevarer. Lidt indsprøjtning med proteiner. Og så har vi Varego Tools, som måske kunne være interessant for nogen, der har med værktøj at gøre. Så har vi Atea. Det er så ikke Atea i Danmark, det er faktisk Atea oppe i Stockholm, vi har som kunde. Samsø kender I måske.
Eva Solo, ATC Footwear, så Biska, hvis der er nogen, der laver en lavkagebund, eller køber en lavkagebund en gang imellem. Brands for Kids, det er den største tøj, børnetøjs producent. Og så har vi dem, der laver Rema 1000 maskepulver. Det er et lille udsnit af vores kunder. Et selskab, det, altså et regnskab hos jer, det koster, hvis vi kører i BC, og det ikke er lokalt, kan man sige, det bare er ren subscription, så koster det 300 kr. Per måned. En dokumenttype koster fra 40 til 150 kr. Det vil sige, at hvis vi har en OJO-BL, så skal du først og fremmest så skal du købe et regnskab, det koster 300 kr. Og så kreditnoten er gratis, det vil sige, at en faktura den koster 40 kr. Så er du sådan set op at køre med en OJO-BL i løbet af ganske kort tid. Og hvis du gerne vil have det koblet flere regnskaber på, så skal du ikke betale for den der OJO-BL en gang til, så betaler du bare for et ekstra regnskab. Så du kan genbruge det, du køber adgang til imellem alle dine regnskaber. Og supporten den er tilsvarende den samme pris oveni. Ja, så der er nogle masse forskellige protokoller, S2, X400, og det drifter vi sådan set også, så det koster så også 150 kr. Der. Så har vi lidt priser. Det er bare et eksempel på, hvad det koster. Der er med og uden support der. Ja, hvis man bare har en enkelt en, så får man altså ret meget for pengene. For den der support, den inkluderer, at vi underviser jeres medarbejdere. Vi sørger for at finjustere eventuelle ændringer på formaterne løbende. Vi gensender, vi sørger for certifikater, vi drifter, vi retter også nogle gange nogle dokumenter manuelt, hvis der er behov for det. Så det er faktisk en, jeg synes, at det er en fin pris, men der er altid to holdninger til sådan nogle ting. Ja. Og der er så vores OJO-billeder med regnskabet og fakturer og kreditnoter. Så er vi røget over noget teknik, så må jeg lige slå væk fra, den er ikke så interessant. Tænker jeg, umiddelbart, så lad os se engang. Jeg tror lige, vi hopper sådan ganske kort over til vores portal engang. Hvis man nu som kunde skal gå ind og kigge på nogle af de dokumenter, der er kørt igennem, så kunne jeg tage et medicinfirma her fra Tyskland. Der er ikke noget hemmeligt i det her, kan man sige. Der kan man lige se de sidste transaktioner for dagen, der er gået igennem. Og så hvis jeg vil se alle sammen, kan jeg lige trykke på oversigten. Der kan være noget stress-status om, hvordan det går med systemerne. Og faktisk så kan man som bruger gå ind selv og sige, at jeg vil gerne have besked automatisk, når der sker et eller andet. Vi har nogle kunder, der får ordre meget sjældent. Jamen så går de som ind og siger, at jeg vil godt have besked, når der kommer en ordre igennem systemet, fordi så ved jeg, at den skal være op at køre. Men de ordre, der ligger der, de ligger også inde i det her systemet? Ja. Det er det kun en status på. Altså hvis nu de ikke var sendt igennem, og der lå fejl, så ville der være rødt herude. Og det er det fysiske, altså det faktiske tidspunkt for, hvornår filen er kommet ind hos os, eller sendt fra os. Så man kan se, hvornår det rent faktisk transaktion er foregået. Der kan være lidt tidsspænd fra, I danner en faktura, hvis I har kørt en bogføringskørsel, til at der bliver dannet en ID, så har I måske noget jobkørsel eller noget automatik, der kører hvert kvarter. Så er der et kvarters forsinkelse der, og så ryger den op hos os. Vi har måske 3-5 minutters forsinkelse, og så bliver det sendt afsted. Og der kan man så se det faktiske tidspunkt her, hvis man er i tvivl om det. Ja, og så har man adgang til både at placere support og opgaver. Det er en ganske enkel interface, vi har lavet på de ting her, synes vi selv. Så okay. Nu er det jo en Business Central, jeg har givet mig i kast med, og det er så godt nok en version 17 hop. Men nu vil jeg egentlig bare snakke lidt omkring interfacet. Vi har prøvet så vidt muligt at bare gøre det sådan, så at I får besked om, hvad det er, der er påkrævet handlinger fra jer. Så derfor har vi lavet det, der vi kalder for en rapportering. Og den rapportering, den er meget detaljeret, men så kan man det, der hedder tiles eller stakke, der kan man begynde selv at lægge nogle informationer ind. Og det var den der, sådan jeg nævnte før,
med, at hvis du har indtastet en telefonordre for eksempel, eller du har fået en ID-ordre ind, men du har glemt at sende en bekræftelse, så kan du simpelthen klikke på den her stak, der kan så stå 1, 2, 3, 4 eller hvad nu mange det nu er, så får du en oversigt over de interne salgsordre, som du ikke har bekræftet. Og den kan I kombinere både med EDI og med PDF, så kan sige, brugeren kan nøjes med en funktion til at knytte det hele op på. Sådan, så når man egentlig trykker på knappen send ordrebekræftelse, så finder den selv ud af, okay, skal jeg køre det via EDI, eller skal jeg køre det via noget PDF? Og som bruger, så handler det om, at man bare trykker på den her. Så får man den der sådan intern ordre, som man kan klikke over på. Jeg ved faktisk ikke, om den stadig ligger der, eller om jeg har lavet ballade i systemet her. Lad os prøve at se en gang. Så er vi over på den interne ordre. Nu den er jo super simpel. Det er jo bare en cykel med et stykke, men der kunne det være, at jeg skulle have den bekræftet. Normalt så skal jo systemet jo være bygget til selv at regne den der dato ud der. Der vil jeg normalt gå hen og korrigere datoen, når den bliver leveret. Og så skal jeg sende en, nu den der stakkels vare, det er altid nummer 1000, jeg bruger som test, så den får mindre og mindre beholdning. Så skal vi en gang her. NXMLI, ordrebekræftelse. Så siger vi send. Og det der gør, at brugeren har overblikket herinde, det er, at hvis man går længere ned, så har vi en gruppe af data, der hedder NXMLI. Og hvis vi gik helt tilbage til de gamle versioner, så i stedet for at lægge den nedad, så vil den samme gruppe af data bare ligge henad med et faneblad, hvis man har en lidt ældre. Så det er det samme information, der gør sig gældende. Når man laver en ordre, så får man et snapshot af, hvad der skal foregå. Og der står der EDI, men der kan også godt have stået PDF. Så står der ordrebekræftelsen, den er oprettet. Vi kan se, hvornår vi fik ordren ind, og hvornår vi har bekræftet den. Og hvad kommer der til at ske med fakturer og leverance? Jamen, de kører også via ID. Og det er bygget ind i bogføringsrutinen, så når den kører, og hvis vores automatik kører, så lægger vi jo ikke mærke til noget, så kører det bare snorligt derudad og bliver sendt afsted. Hvis der mod forventning skulle være en eller anden fejl, hvis man nu er kommet til at lægge en finanslinje på sin faktura, som den ikke kan finde ud af at behandle, jamen, så vil vi få en fejlmelding, så vi kan gå over og korrigere det. Hvis der nu er noget som vi bogfører jo næsten alle sammen perfekt, men hvis der nu skulle ske en fejl, så kan man lige sige, at den her det er en korrektionsfaktura, så den slår jeg lige fra, og så kører vi ikke noget ID på det her dokument, så vi kan lige nå at redde situationen, uden at sende den afsted. En lille detalje mere. Nu har vi jo sendt en ordrebekræftelse. Hvis nu der er gået lidt tid, at jeg sender en til, så har vi sådan en lille sprogfinurlighed, det er, at vi siger send igen. Så vi er mere opmærksomme på, at vi nu er i gang med at sende for anden gang, hvis det nu er. Kunne være, at vi var blevet forstyrret telefonen. Så har vi link til den originale ordre. Vi har link til den ordrebekræftelse, vi har dannet. Så nu er vi over på vores EDI-dokument. Lad os prøve at kigge på, hvordan det ser ud engang. Der er noget med nogle hovedinformationer, men det var mere for at illustrere det. Hvad det er, vi skal kigge efter her? Det, vi altid gør, det er, når vi går ind og kigger på vores ID-dokument. Det første, man lægger mærke til, det er, at der er et generelt status. Nummer to, det er, at vi så altid kigger efter, at der er fejl på hovedet eller på linjer. Og det kan være, at der er nogle kontroller over nogle data, der skal med. Altså, Zalando har den der mærkelige ting, at deres referencen til deres ordre skal altid starte med PO. Altså, ellers vil de slet ikke godkende en faktura. Altså, det er bare sådan en underlig ting, der bare er der. Og så nu er ham, der bruger hans for et ordernummer, så taster han bare ordernummer, men så glemmer han, at der skal stå PO foran. Det kunne være et eksempel. Hvordan ser det ellers ud? Jamen det ligner sådan set, skal man lige abstrahere fra, hvis man har et gammelt interface kontra nyt, men det er jo, der er et hoved, der er nogle status, der er nogle referencer til det interne, så herfra kan jeg faktisk hoppe tilbage til den originale ordre. Og så har vi sådan set alle de data, vi skal bruge. Nu hopper lige ned på linjen hernede og kigger. Det, som systemet gør, det er jo sådan lidt karikeret, der er kun en enkelt linje, men det, som vi gør, det er, at vi tager de interne værdier, når det er udgående, og oversætter. Så vi har et internt varenummer, som så bliver oversat til en stregkode. Nu har jeg så bare taget et enkelt stykke. Så er det internt antal, som bliver oversat til 1. Så det, der sker, det er, at vi egentlig har et billede af alle dokumentets data.
Og det der fidusen, det er, at I skal ikke ned og lede og rode rundt nogle steder. Alle data ligger samlet et sted. Mange, der har bygget et IT-system, de gør det, at de trækker data fra alle mulige steder. Det gør vi ikke. Vi lægger det ind her, og den her, det er den, der bliver sendt videre. Noget af det, vi blandt andet kan, hvis vi lige skal bare snakke, det gælder både på køb og på ordre, men det er, at vi kan sammenligne med interne priser. Hvis nu vi har fået en ordre ind, og så der rent faktisk kommer en pris med i filen, så kan vi matche op imod den interne og se, hvor meget afviger den fra vores interne prisliste. Og det kan være, at vi siger, at vi har en eller anden regel, og siger, at hvis kunden selv ligger inden for en 2% afvielse, så vil vi godt acceptere det, ellers så skal vi melde fejl. Det er sådan meget forskelligt, hvordan sådan ting de kører. Mange i de ene, hvis snakker fødevaredelen, der er slet ikke priser på en ordre, der kommer ind. De er helt blanke, så der er det bare den interne pris, der gælder. Okay, vi hopper tilbage til vores ordre. Nu står der, den er sendt. Nu er det lidt taknemmeligt der, fordi jeg har gjort det, jeg har bygget op på vores, i vores interne database. Det vil sige, at jeg handler faktisk bare med mig selv. Så det, vi kan gøre nu, det er, at vi kan prøve at hoppe over og kigge på det andet. En kort kommentar omkring de her personer, der undrer sig over, hvorfor de her felter her, de er blanke. Så er det kun fordi, jeg ikke har defineret dem. Det er noget, vi gør i samarbejde med jer, hvordan I arbejder. Og så siger vi, okay, hvis du gerne vil arbejde på en eller anden bestemt måde, så er det de actions, du skal gøre noget ved, som kan dukke op her. Og det kan være individuelt per person i virksomheden. Ja. Vi har kunder, som jeg ved ønsker at ligge i, men de har så valgt at oprette deres varenummer næsten tilsvarende også. De har bare et mellemrum i, som vi har fx. Ja. Og så i nogle af attributterne har de så også valgt at sætte nogle bogstaver foran. Ja. Ja. Hvad kan man komme ud af det på? Ja, altså, der er to muligheder. Det er enten selv at sætte sin egen reference op herinde. Altså, vi har nogle ekstra lister, hvor du kan sætte den op, men så er du nødt til at gå ind. Altså, det, for at EDI fungerer, så er det allervigtigste, det er faktisk, at du har et varenummersystem, som passer til modparten. Lige så snart det kommer ud og synk, altså, så er helvede løs, kan man sige. For så er der ikke noget gevinst i EDI'en. Altså, EDI'en er jo kun en gevinst, hvis du kan genkende og køre processerne, smide frem og tilbage. Så i den tilfælde, der vil du være nødt til at gå ind og oprette deres varenummer eventuelt, hvis det er deres varenummer, I kører med. Man kan altid kode sig ud af mange ting. Man kan også kode sig ud, at man skal fjerne mellemrum, eller fjerne en bindestreg, eller erstatte bindestreg med noget andet, hvad det nu kunne være. Men jeg tænker jo, at de har jo ordren kommer med første omgang på dem. Ja. Så det er dem, der definerer varenummer. Ja. Men det skal stadig kunne genkende dit. Ja, det er jo et fælles problem. Altså, gå ind på, hvordan man har sin snak med modparten. Altså, fordi det er jo et fælles interesse. Man kan jo også sende kundespecifikke varenummer op per varer. Ja, altså, udover at du har alle standardreferencerne herinde, ikke, der kan du sende kundens varenummer op, du kan sende leverandørens varenummer op. Så har vi også en ekstra liste, hvor man kan sætte alle de ting op med dem, der falder uden for kategori. Ja. Ja, altså mange af de ting, du snakker om der, der er jo en del, der også gør det, de så siger, jamen, så starter vi op med i nogle brancher, at man bruger et katalog, der er med til at initialisere hele det her sådan flow, sådan så det er dig, der bestemmer varenummerne, og så kommer de ud hos modparten, og så får de dem korrekt registreret med dine varenummer, for derefter så bruger de den til at sende det tilbage igen. Så bruger man ligesom masterdata-kataloget til at synkronisere det hele. Og så er det dem, der har bolden, eller appen, eller hvad vi skal kalde det der. Så. Ja, vi skal lige prøve at over et andet regnskab engang. I spørger bare endelig ind til, hvis der er noget, der... der popper op i diverse spørgsmål. I er også velkommen til at spørge ind til priser bagefter, når vi er færdige her. Hvis der er nogen, der ønsker et eksempel på nogle ting. Nå, lad os se, vi sender faktisk noget køb over. Nu kan jeg gå ind her. De her menupunkter, vi har liggende her,
Det er faktisk de dokumenter, der er sendt igennem altid. Hvis du har haft et system, der står og kører i lang tid, så er det jo ret omsonst at gå ind og kigge på de her sådan, dokumenter, fordi du får bare en lang liste, og så hvis det er levet i lang tid, så der ligger der måske tusindvis af dokumenter. Så det er måske bedre at gå ind og fokusere på at kigge på det, vi kalder for daglig rapportering, eller en af de her sådan, stakke herude. Og det her det er et interface, som vi kan fuldstændig skræddersy til jer. Altså vi kan lave om på teksterne, vi kan dele det op, vi kan lave det sådan, så det er individuelt per person, der logger ind. Og det, der så er fidusen her, det er, at man simpelthen bare går ind og siger, jamen, det svarer til en af vores fliser. Og det her interface vil du kunne genkende, hvis det var en lidt ældre løsning. Så vil du have det her interface til at klikke ind i. Vi mangler at gøre noget med den her ordrebekræftelse. Og den måde, den lever på, den her, det er, at den står som oprettet, og det betyder simpelthen, at det er bare rå data, der kommer ind. Normalt har vi jo en proces stunden, der står og kører automatisk. Den vil jo behandle det her, og den vil kontrollere det, og hvis der er uden fejl, så vil den bare gå ind og opdatere din order. Lad os prøve at lave en kontrol på den. Okay, der er fejl. Nu får vi se, hvad det er for noget, jeg har kastet mig ud i her. Der er fejl på hovedet. Leverandørendepunkt, eller leverandørsevalgnummer, ikke sat op på leverandøren. Ups, smut. Hopper jeg lige ind igen her. Nu ved jeg tilfældigvis, at ham, der har designet den der fil og sendt den afsted, han har været helt dyb godnat, for der skulle have stået vores eget nummer herop. Lad os prøve sådan en gang. Okay. Det, man lægger mærke til første gang her, det er, når vi kørte den første gang, den fandt jo ikke noget leverandørnummer, den fandt ikke ud af, hvilken partner det var. Så der, den har ikke noget at forholde sig til, kan man sige. Og det skal den altså finde første gang. Og når den så har fundet det, så har vi jo ligesom linket ind i databasen, hvor vi kan begynde at finde de rigtige varenumre og priser og sådan ting, vi kan matche op på. Okay, lad os prøve at se, hvad den siger på linjen her. Intern enhedspris er ændret. Okay, gå til sammenligningslog og vælg den værdi, der skal anvendes. Det er fordi, vi har sat den op til at komme en alarm på enhedsprisen. Og der vil jeg simpelthen kunne gå op i min sammenligningslog, og så vil den kunne sige, at jamen, på den der cykel, jamen, hvad er der sket her? Jamen, den stod til 14 kroner, det var nok forkert. Men at komme ind til 4.000, det passer nok mere på den der cykel der. Og så har vi datoen. Okay, men det vil jeg egentlig gerne acceptere, at det er sådan set okay. Så står den som kontrolleret, og så vil den systemet så automatisk processe. Man behøver ikke selv at processe det, fordi du har jo den der automatik, der typisk kører baggrunden. Så du skal egentlig bare sørge for, at data er på plads. Og så vil den gå ind og opdatere din købsorder med de ting. Men det var nogle af de alarmer, jeg har sat op på den her til at køre. Vi skal lige prøve at se, hvordan man aktiverer et system også, var planen. Jeg skifter lige over til et tomt regnskab. Og så har jeg sådan, når jeg skal starte op, faktisk vil jeg sige, OUBL'en, det er altså, og PEP-hold, det der er europæisk, det er det suveræn nemmest at komme i gang med. Du kan ikke lave noget slinger i valsen. Der er ikke nogen finurligheder i det der. Hvorimod hvis vi tager Coop og alle mulige andre, så er det specielt bygget formater hver eneste gang. Selvom de siger, at de bruger en standard, men så den der standard er så brugt forskelligt fra gang til gang. Så den her, vi tager og siger, nu vi prøver at aktivere en OUBL, bare lige for at illustrere, hvor enkelt det kan gøres. Så skal vi lige over det rigtige sted her. Så har jeg sådan en lille assisted setup herover. Assisteret opsætning. Så kører vi vores ID opsætning. Så er der nogle data, den har i forvejen, fordi det, jeg har kørt der igennem nogle gange her. Men lad os lige prøve at se. Der skal et
test password på her. Så skal vi have lidt cloud licensnummer. Det er per regnskab. Og man kan køre et testregnskab og et produktionsregnskab. Når man kører tingene, så tager vi vores aktiverings-ID. Det er kun noget, der gørs én gang, det her med aktiverings-ID. Så kan vi jo koble nye partner på, som vi har lyst til. Lad os se, om jeg har ramt rigtigt. Dem, der kender lidt til GLN-nummer, kan nok se, at der er et eller andet galt i det her tester her. Det skulle jo starte med 579, når det er Danmark. Jo, den har hentet vores licens. Og så skal vi lige have vores OIO-bæl på. Nu får jeg sådan set de prækonfigurerede partner, vi har oppe i vores cloud her. Der er Supergoss, der er Second Female, der er Sanistål, der er Robert Duas, NBK, Sverige, Reve, Germany, alverdens serier. Lad os lige, det er en lang liste. Jeg tror lige, vi laver et filter. Og så siger vi OIO. Så tager vi vores OIO-bæl 202. Så fik jeg ramt ved siden af, eller hvad skete der? Nej, den er god nok. Okay. Det her det er baseret på, at jeg egentlig bare har installeret modulet, og så har jeg kørt den her guide. Nu vil jeg gerne koble en eller anden kunde på med vores OIO-billeder. Og jeg har så typisk fået et eller andet nummer fra ham. Det kan være et momsnummer eller et GLN-nummer, som han siger, det er hans endepunkt. Man kan også slå op i nemhandelsregisteret for at finde hvad de er registreret med. Så nu tager vi bare vores kære offer her, kontorcentralen, opret kommunikationsprofil. Så foreslår den mig med de profiler, jeg har sat op indtil nu. Og lige den her, der er jeg givet tilladelse til, at den kan køre på ordrebekræftet faktur og kreditnota. Og nu går jeg op, så aktiverer jeg, at jeg vil køre kreditnota og faktur. Og så skal vi lige have sat et ID på. Og jeg har så fået oplyst et GLN-nummer. I Danmark vil det så typisk være et 13 cifre, så jeg starter med 5, 7, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Og så har jeg tastet rigtigt. Okay, nu står jeg på den her kunde, og hvad er der så sket? Jamen det menupunkt har egentlig bare født noget ekstra i de to punkter herovre. Og det vil sige, nu står der en profil herovre, som fortæller lidt om, hvad der skal ske med systemet. Jamen, når jeg bogfører faktura og kreditnotaer, så vil de blive sendt afsted automatisk. Men jeg skal der faktisk ikke til. Så kan der være noget lidt ekstra opsætning, hvor vi skal putte et ekspeditionsgebyr på. Hvad skal den gøre med fragtomkostninger og sådan noget. Det er nogle ting, der bliver behandlet specielt. Men det er også noget, der bare tager et øjeblik at sætte op. Så det var den nemme del i hvert fald. Men ikke for ikke at snyde, men når vi snakker om dansk supermarked, altså Selling Group, som det nu hedder, de har to forskellige formater at køre på. Så de har en til deres webshop, og så har de et andet format, der kører lokalt. Og så igen, så har Bygma-koncernen, de er delt op i flere forskellige organisationer og sådan ting. Så der er mange forskellige setup, kan man sige. Og når vi snakker om Edifact eller amerikansk X12, jamen, så er det, vi snakker om, at der skal køre, det er specielt bygget formater. En af tingene, man har, når man kører support hos os, jamen så får man muligheden for at få præevalueret de nye integrationer, man ønsker at starte op på. Det vil sige, at I har jeres sælgerstab går ud og siger, at jeg har fået en fed kæde her i Tyskland, de skal bare lige have noget ID. Så inden I lige sætter krydsedullen og lægger hovedet på blokken og skal afsted og levere, skal I lige være opmærksom på, hvad for noget ID, der skal køres. Få de guidelines, der er, få dem evalueret hos os, så kigger vi på, om der er nogle fejl overraskelser. Det kan være, at jeres lager lige pludselig skal begynde at label på en helt anden måde. Eller det kan være, at der skal være en anden struktur på i følgesedlerne, og hvordan de skal pakkes på en bestemt måde. Der kan være mange andre sjove ting. Og det kan vi fange up front, inden I går i gang. Så det er en del af det, der også ligger i support-aftalen. Jeg har et spørgsmål, når man får en ny kunde, som man ikke selv kender i forvejen. Ja. Kan man så låne ved de andre? Hvis der er nogle andre af jeres kunder, der har det er altid faste priser på alt, kan man sige. Ja, nej, men jeg tænker, hvis vi nu skal lave en ny, skal vi så betale udviklingsomkostningen for at få det til at spille mellem... Nej, det er, der er faste priser.
Altså, den der, ja, altså hvis det er en avanceret dokumenttype, det kunne være en Amazon følgeseddel for eksempel, ikke? Der bliver stillet krav til, at du labeler og pakker på en bestemt måde. Den koster 150 kroner per måned, men der kommer jo nogle, der er noget i testforløb, der skal køres igennem. Og der skal man ind på Amazons self-service-portal og teste det her igennem. Og det kan godt være bøvlet, og det gør vi jo eventuelt i samarbejde med jer. For nogle gange skal der stille spørgsmål til Amazon. Selvom det er en self-service testportal, så kan de ikke altid svare automatisk, hvad det er, der mangler. Så derfor vil vi jo også gøre brug af jer, kan man sige, i sådan en proces der. Vi vil typisk ikke gøre det alene, kan man sige. Ja, men hvis andre, der har brugt Amazon før os, så er den i jeres oversættelse. Ja, altså det er jo, altså vi, man kan sige, det der er lidt tricky her, kan man sige, selvom vi har dem herinde på den her liste her, så nogle af tingene, de udvikler sig hen over tid. Så vi er faktisk reelt er vi nødt til at bede om guidelines hver eneste gang. Eller også kan man sige, at vi tager chancen, og så siger vi, har den på listen i forvejen, så kører vi afsted med den. Men det kan lige så godt vel være, at der er gået en måned, og nu har de lavet noget nyt, som så ryger ind under den aftale, som du går ind på. Så det er egentlig, at man er nødt til at kigge på guidelines hver eneste gang, kan man sige. For at se, om der er noget, der skal justeres. Men du betaler ikke, altså udviklingsprisen, det er de 150 kroner. Kan man sige, uanset hvor mange timer, vi bruger på det. Hvis de har et eller andet helt obskurt, at der tager en hel uge at finde ud af. Altså hvis det, jeg vil sige, ja, hvis det, ja, men det er prisen, ja. Så det kan godt være rigtig billigt, og det kan også være rigtig surt for os nogle gange. Vi tjener ikke noget, vi tjener ikke noget på den første integration. Lad os bare sige det sådan. Så, men det har vi valgt at gøre på den måde, fordi nu har vi, jeg tror vi er på den anden side, 3.000 forskellige integrationer. Så der er en del genbrug også, kan man sige. Men det betyder ikke, vi er ikke garanteret, at det rent faktisk virker, selvom vi siger, at vi genbruger tingene. Fordi det kan være, at de for 14 dage siden har ændret deres guideline, og så aktiveret den lige præcis på din aftale. Ja, så det er ikke fordi, og det er derfor, jeg siger, at guidelines, det er en god ting, fordi så kan vi ligesom vurdere, om der er nogle slemme overraskelser. Specielt de amerikanske, og ikke så meget de tyske, men amerikanerne, de er slemme. Vi har på det der NOL-projekt, der skal vi fortælle, når vi laver følgesedlen, skal vi fortælle, hvad fakturanummer er. Altså, inden, altså allerede på følgesedelsniveau. Ja, og følgesedelsnummeret skal også være et løbenummer, som der ikke må springe. Ja, så der er altså nogle fnider ting, det er sådan nogle ting, vi skal fange up front, så derfor er det en god idé at lige at gøre brug af os til at fange de ting der. Så jeg tror, den kunde, vi har, der har allerflest integrationer, det er Varego Tools. Jeg tror, de har rundet på den anden side af 70. Varego Tools, jeg tror, de har mere end 70 forskellige integrationer i Norden kun. Så. Jeps. Andre spørgsmål? Sådan. Så tager vi, hvad har vi lidt tid tilbage nu? Ja, vi har lidt. Okay, så går vi lige ind og kigger lidt på nogle af de ting. Hvis nu man står, så siger jeg, at der er noget ting, min bror, de glemmer. Jeg tror lige, vi skal over et andet regnskab. Det er, hvis man taster en. Jeg havde den der eksempel med Zalando, der kræver, at der skal stå PO på en ordre. Så tager vi bare det som eksempel. Så leger vi bare, at vi har en Zalando et eller andet sted her. Ups, det var lidt for hurtigt. Det var magasin. Nej, men vi kan lige tage en anden ting. Nu springer jeg lige lidt. En ting, der gør, at vi har nogle fordele, når vi kører noget igennem her, som vi har kendt tidligere, det er, at vi får prædefineret en masse ting med det samme. Hvis jeg går ind og kigger her, så kan jeg kigge på magasin her, og så se, hvad for nogle systemfelter de bruger. Det er så alt det, der er lagt ind ekstra. CAT, det står for katalog. Der er altså noget, der er additional description, brand code, brand name, color code, color name, fit material codes, billedreferencer, der vil de have 4 forskellige stykker, produktgruppekoder og retail listpris. Og hvis vi er i fashionbranchen, så er en euro ikke bare en euro, fordi så er der en euro til Finland, så er der en euro til Tyskland. Så der er en masse faldgrupper, som man lige skal være klar over.
Men når jeg henter den herfra, så er mine felter allerede designet ind i løsningen, så der sparer jeg også noget tid. Så det går rimelig tæt med at få sat det op. Er det også noget, der er meget godt over for webshops? Vi kommer kun i spil, hvis der ikke er bygget en webshop-integration i forvejen. Magento og nogle af de andre store, der findes jo noget i forvejen. Vi har lavet til Dyrehavsparken. Der lavede vi til deres shop, hvor du kan købe turbånd og sådan ting. Fordi det var en eller anden romansk eller bulgarsk løsning, de havde fået strikket sammen. Så det endte med, at det skulle ind igennem vores system. Så vi kommer typisk i spil, hvis der ikke findes noget i forvejen. Og så, men egentlig for os er det egentlig alle typer integrationer, kan man sige. Det er API'er, det er alt, der bare nogenlunde velstruktureret. Vi er ikke så meget til det, der ikke er velstruktureret. Så. Nå, men skulle vi vise, der var den der sådan, ordrebekræftelse, lad os prøve at se en gang. Hvis nu sagde vi, skulle sende ordrebekræftelse, det har magasin ikke. Det har retagen heller ikke, sådan set. Så tager vi den bare på den interne her. Så står jeg på min kommunikationsprofil, så skal jeg lige finde min partner. Der. Redigere. Altså alle de her sådan meget almindelige regler, den kan man sætte op herinde direkte. Der siger vi godt til for en regel. Dokumenttypen, det skal være en ordrebekræftelse. Nu står det på engelsk. Grunden til, at det står på engelsk, det er fordi, jeg starter op oprindeligt med at køre det på engelsk, og så har jeg ikke valgt et andet sprog. Man kan selv bestemme sproget, når man starter op. Det er på hovedniveau. Det er ikke nogen parter hos os. Det er sådan noget med faktureringskunde, leverandør, betalingspart, kunde, leveringssted. Så der er ikke den, og det er en fast værdi. Det er en anden type kontrol. Det er der ikke noget obligatorisk. Så har vi nogle felter. Og der skal man selvfølgelig lige vide, hvad det handler om, kan man sige, her. Det er jo typisk, hvis man har nogle brugere, der ikke husker at taste tingene. Kan man sige, i og med, at vi tager vores bogførte fakturer og lægger over som en kopi, så vil kontrollen være der, og så, hvis den er der, så kan man lige nå at redde situationen, og så lige taste det, der mangler. Og få smidt den afsted. Så man skal ikke lære at rode rundt på en disk, man får det hele præsenteret. Kan man sige. Og en prefix-karakter, det er så PO. Så har vi fået lagt to ind. Og der skal være det der blandet det der prefix-nummer på vores ordrebekræftelse. Så nu kan den ikke slippe ud af vores system, uden der er et PO foran. Yes. Jeg kunne godt hive en Amazon guideline frem, hvis jeg havde lyst til at se den. Men jeg tror, I falder i søvn så. ja, altså vi kan sige, hvem er vi i forhold til andre, kan man sige. Det, der er specielt ved os, det er, at vi leverer det, der ligger inde i jeres løsning, og vi kender den partner, der skal modtage det. Så vi har hele flowet. Vi har rigtig mange konkurrenter, der bare ligger i midten, som bare siger, send noget til os, så sender vi det videre. Men der er jo ikke noget rådgivning i det, der er ikke nogen hjælp til, hvordan I skal håndtere det internt, og det er det, vi kan bidrage med. Og hvis jeg har en for eksempel Scannerby som partner, så vil vi gå ind og fortælle, at der er behov for, når I laver den ordrebekræftelse til Amazon, jamen så skal I fortælle, hvorfor I ikke kan levere den. Så der er nødt til at være en årsagskode til, hvorfor I ikke kan levere. Og så skal I have det på plads sammen med Scannerby. Det vil vi ikke blande os i, kan man sige. Og det er noget med, hvordan I arbejder hele den der proces. Altså, vi har nogle kommuner, der er i gang med at glemme at oplyse det der GLM-nummer. Ja. Og når vores salgskonsulenter, de så ikke får det på en ordre, ja. Og så er de kørt igennem på IAN, og så går det noget tid, så finder vi ikke på tagen for den der faktura. Og når vi så kontakter kommunen, så er det fordi, der ikke kom det der IAN-nummer på. Ja. Og så siger vores salgskonsulenter, at hvis de skal rette det, så er de nødt til at lave en kreditnota og en ny faktura. Ja, det skal du ikke hos os. Nej, det er nødt til, at man godt kan putte det der i en anden måde. Vi kan give et eksempel her på bogførte dokumenter her.
bogførte fakturer. Der burde ligge et eller andet, jeg har pillet ved et eller andet sted her. Ja, den der Kronos Trade, den er jo været over for i lang tid. Nu er vi over på den bogførte fakturer. Og kan vi ikke bare sige vis? Jeg kan vise det på et tidspunkt, der var nemlig, hvor det var, så var der ikke lige kommet noget ind på. Så, testede vi det lige. Ja. Så det så ud til, at det kunne man godt. Ja, altså du, når du laver en faktura igen, så altså ligesom vi havde på vores ordre, hvor vi gik op og fandt menupunktet, hvor vi sendte en ordrebekræftelse, så kan vi gøre det samme i, på de bogførte. Ja, altså hvis man vælger at så gensende den faktura, der ikke var IAN-nummer på, ja. Så kan man putte IAN-nummer på, så gensende det. Jeg viser den nu her, ja. Skal også en gang. Jeg går op, og så siger jeg EDI-fakturen, så sender jeg faktisk en ny version af den igen. Og så siger vi, okay, så vil vi gerne korrigere. Og så findes det i forvejen. Det er fordi, det var interne handel. Jeg tror bare, jeg går og finder den herovre. Spørgsmålet engang her. Den lander herovre. Og herfra kan jeg faktisk sige, okay, der er noget galt. Så kan jeg faktisk gå herfra over på de interne. Og nu er jeg så over på de bogførte fakturer. Og der kan jeg faktisk gå op under handlinger. Et e-faktura, og så kan jeg sige send igen. Så det er samme funktion som på vores ordre. Og det der er, der er også den samme informationsplade i bunden hernede. Så nu kan vi se, at den ligger i to versioner. Lad os se den sidste her engang. Og så siger du, at du vil gerne rette det der GLN-nummer der, fordi det var forkert, for eksempelvis. Og så vil vi gå ned og finde... Du kunne faktisk gøre det, at du bare gik over og rettede på din kunde. Og når du så danner den bogførte faktura igen, så trækker den information en gang til. Ja. Du kunne også gøre det, jeg gør nu. Det er at rette det her, kan man sige. Det er så, der er så ikke noget. Jeg hopper lidt her. I Bill2, der kunne du så sige, okay, den var rent faktisk blank. Så vi siger 5, 7, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Det er bare som eksempel. Så har vi sådan set tastet det nummer, der skulle bruges. Og så når systemet står og kører næste gang, så bliver den smidt afsted. Så der er en del mulighed for at rette den her, men hvis du retter den over på stamdata på kunden, så vil den blive trukket over en gang til. Ja, og det vil jo ikke være det. Hvis det ved noget, det er fremadrettet, at det skal være det nummer, så kunne man lige så godt rette det over på kundekortet med det samme, og så trækker den det med. Ja, så det er ikke sådan, som det ligger i standarden. I standarden, der tager den faktisk en kopi og lægger ned på ordren, og så lægger den det over på den bogførte faktura, og så kan du faktisk ikke gøre noget som helst overhovedet. Det er standardnavn, BC. Ja. Der ligger den derinde, der kan du ikke rette den. Nej, og det er nemlig det, de siger. Ja. De kan ikke gøre det om, når det er. Altså, nej. Til at lave en kredit, nogen tager nogle faktura. Ja. Og så sender de jo... Men her kan du, ja, her kan du rette lige så tosset du vil, kan man sige, i det her ting her. Og det gælder både... Ja. Det var sådan lige det, tror jeg. Jeg håber, I fik lidt ud af det. Det er sådan lidt speedy. Så.